stormscape in my shouted, no one goes out. The stormscape in my wood shouted, stay in tonight. But I had something on my mind. Jeg hedder Buster Christensen. Jeg spiller guitar i Gurli Octavia. Jeg hedder Elias Lykkeskov, og jeg spiller keys. Mit navn er Axel Friis, og jeg spiller bas. Hej, jeg er Gurli Octavia. Velkommen til Dein Audio Unheard. Mit navn er Christoffer, og jeg er jeres vært. Født den 8.8.1988 er det jo naturligt, at man skal hedde Octavia. Hun har rejst, hun har været på vejen i cirkus, og nu er hun på vejen med sin musik. Vi sidder her i dag med Gurli Octavia, som har været en tur i vores Dein Audio Unheard mobile studie. Og lad os høre lidt om den oplevelse. Hvordan var det at være i studiet? Det var super fedt, faktisk. Det var vildt sjovt, at man ikke kunne høre folk udenfor, og man havde sådan et helt weird monitor mix inde i hovedet, men det var som om det hele det lykkedes, og vi blev lidt forsinket og sådan noget, men det gik skide godt. Det var faktisk totalt optursoplevelse. Ja. Hvordan adskiller det sig fra, når man står hjemme i øveren, eller når man står op på scenen? Altså, der er jo en kæmpe stor forskel på, om man sådan har den fælles lyd ud af det PA, man spiller på i et øvelokale, eller om man ligesom har sit eget mix inde i høretelefonerne. Det er sådan en ret speciel oplevelse, og sådan i virkeligheden noget, man skal øve sig ret meget på, for at man bliver naturlig i at spille med den lyd, ligesom. Ja. Glasruden, tænker jeg. Glasruden. Og alle de folk, der står ude foran. Altså, det er de færreste øvelokaler, der overhovedet har vinduer. Så det var egentlig... Ja, med skimmelsvamp. Ja. Gurli, jeg vil gerne prøve at gå lidt tilbage og snakke lidt om, at du er vokset op lidt på vejen. Dine forældre, sådan som jeg har forstået det, var i hvert fald del af eller tæt på et cirkus, som vi fik rundt med. Vil du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad for en opvækst det var? Jo. Jamen, det var jo sådan en opvækst, hvor at kunsten og det at udtrykke sig og vælge nogle alternative ting var det naturlige valg. Og måske det der sådan... Ikke fordi der på den måde blev opmuntret til kun at gøre det, men det blev i hvert fald ikke sådan modarbejdet. Så det var meget frit og åbent at vælge et kunstnerisk liv. Og jeg skulle ikke diskutere med mine forældre, om jeg skulle vælge en boglig uddannelse. Det var, eller et gymnasie i det hele taget. Det var bare meget accepteret. Så der var en accept og måske også en støtte i at gå ned ad den her rejse. Ja, det synes jeg. Men der var også et eller andet pres, fordi at alle ligesom udtrykte sig. Så man var ikke den der forstadshelt eller landsby-sangeren, du ved, hvor man var den eneste, der gjorde. Alle gjorde det jo, så jeg tror også, det var... man skulle fandme også have noget at byde ind med, ikke i det der miljø. Så det var også et... Så et element af konkurrence i det? Nej, det synes jeg virkelig ikke overhovedet. Altså, jeg tror bare, måske inde i ens eget hoved var der en konkurrence, fordi man gerne vil leve op til det, alle andre mennesker kunne byde ind med. Man vil også gerne selv ligesom kunne imponere nogen. Men jeg føler ikke, det var en konkurrence. Jeg føler faktisk, det er et miljø, der virkelig opmuntrer alle til at gøre det, de er gode til, og også gøre det, de ikke er gode til. Altså, at man bare gerne må udtrykke sig. Det synes jeg, Hvad med sådan en meget åben tilgang til det at udtrykke sig? Hvordan føler du, at det kommer til udtryk i din musik? Jeg tror, at altså lyrisk set, tror jeg tænker meget over ikke kun at blive for navlepillende, som jeg havde en tendens til, da jeg var yngre, at tage meget stilling til ikke kun at skrive om mig selv og mit eget indre følelses. Og musikalsk tror jeg er blevet sådan, ej, hvad fanden var det, du spurgte om? Jeg har faktisk glemt det. Det er det her med, at når man har haft det her liv, hvor man har far, og det har været okay, altså der, som du sagde, der var jo et rum, et frirum, hvor man kunne udtrykke
udtrykke sig, det blev opmuntret Ja. til at udtrykke sig. Og så kunne jeg godt tænke mig sådan at høre lidt om, jamen, hvordan hele den opvækst her, hvordan kommer den til udtryk? Jamen, så var det rigtigt, det jeg var i gang med at sige, at vi bliver helt yldet af den. Men jeg tror også, at sådan... Jamen, jeg tror egentlig bare, det kommer til udtryk på den måde, at jeg føler ikke, at der er sådan et rigtigt og forkert. Det kan jeg godt selv føle ind i mig, men jeg føler ikke, at der er... fra det sted, jeg kommer fra, er et rigtigt og forkert. At jeg ligesom... At det hele handler om, er ikke at være dygtig og opnå en eller anden chart, eller du ved, sådan få en single i radioen. Det handler om, at man gør det, man godt kan lide, og at man stoler på, at det, du har bydet ind med, det har værdi for andre mennesker. Jeg ved det ikke. Jo, men også at stole på, at man gør noget godt for verden ved at gøre det, man er dygtig til. Og at man har noget at give andre, i stedet for, at man skal føle, at man maser sig ind i verden og presser sig på. Det er det i hvert fald, jeg prøver ligesom at... Nu kan jeg prøve at skiftere lidt og så snakke om, og det er nok noget, hvor jeg alle sammen på den ene eller anden måde bidrager. Men på et eller andet tidspunkt, så står man i øveren, og så tænker man, fuck, nu er den her altså. Det er en god sang. Hvad er det for en følelse, man får, når man kommer dertil? For mig, så jeg synes, jeg spejler mig rigtig meget i, hvordan man oplever det sammen, altså sådan som band, ikke? Så jeg kan ikke stå med lukkede øjne og tænke, der var den simpelthen. Så jeg har simpelthen den oplevelse, at det kan man mærke, hvis man kigger rundt på de andre, og man får den der, wow, der var den sgu. Og ellers så kan jeg godt bruge lang tid på at finde ud af for mig selv, om noget det er der eller ej. Det er meget nemmere, når man ligesom kigger over på de andre. Der var den sgu. Ja. Ja. Det er rigtigt. Ja. Så smitter det. Hvad med jer andre? Er det samme, når man kigger rundt, så ser man, okay, det groover sgu det her, det er fedt. Altså, jeg føler meget med det her bandspil, at sådan, vi bruger sådan en del tid på sådan at spille os ind på hinanden, og sådan, jeg synes, at det der med, jo flere koncerter vi spiller, jo bedre bliver numrene ofte, fordi at man får sådan man vender sig til at høre numrene på forskellige monitors, man vender til at høre numrene på forskellige måder, og det der med sådan, at der er sådan enormt mange usagte ting i virkeligheden, når vi spiller, at for eksempel så er der nogle ting, som jeg tror, vi to aldrig har italesat over for hinanden, at jeg stopper med at spille på et tidspunkt, fordi så starter du med at spille. Og der er sådan en hel masse ting, som man godt kan arbejde med i øvelokalet, men det kommer også af sig selv, jo mere man spiller, og man sådan spiller ind i hinandens lyd, og så laver jeg et eller andet der, og så ved Buster, så holder han tilbage der og omvendt. Og sådan. Så det er meget sådan en, med den her slags musik, som... Altså, jeg føler meget, det er sådan noget med, at man spiller sig ind på hinanden, og... Jeg spiller ikke selv musik, så det er jo lidt en ukendt verden for mig, men det du beskriver, det lyder næsten lidt som om, at man bliver sådan entangled på en eller anden måde, ikke? At man går i synk. Jo, altså det er totalt rigtigt faktisk. Altså, og det er virkelig, altså, der er også noget af det der med, sådan, når man spiller på en scene, at man har øjenkontakt med hinanden, som jeg synes er enormt vigtigt, og som vi bliver bedre og bedre til at sådan mærke hinanden på scenen. Og det er, udover at det handler om at spille, så handler det også meget om sådan at føle sig selv og hinanden på scenen, synes jeg. Altså, det er også sådan en... Det er sgu også sådan en følelsesting inde i kroppen. Altså, meget mere end at det er at spille de rigtige toner og sådan noget. Også betyder, at jo flere timer man lægger i øveren, jo tættere kommer man vel på hinanden, ikke? Helt bestemt, men det er også, altså, man kan øve sig nok så meget i øveren, men man finder ud af enormt mange ting, når man spiller live. Hvad det er for nogle ting, der skal laves om, eller hvad det er for nogle ting, der skal forfines, og så videre, så videre, så videre. Ja. Jeg er helt enig. Okay, så lad os prøve at hoppe videre til noget af det næste, jeg gerne vil spørge. Det er det her med, jamen,
hvad har overrasket jer mest ved at være i musikbranchen? Jamen, jeg ved ikke, hvad der har overrasket mig mest, men altså, al den tid udenom, altså, fra du står på scenen, og så spiller du, som vi gjorde i dag, 25 minutter, og så al den tid, der er udover. Altså, det er så lang tid, man skal bruge på at stå der i de 25 minutter. Og jeg ved ikke, jo, det har sgu nok overrasket mig lidt, altså sådan, fra da jeg startede, der var der sådan, ja, vi køber en guitar, og vi tager ud og spiller. Lige pludselig så står man, så skal man have jackkabler, jeg anede ikke, hvad det var. Og så skal man det ene og det andet, og lige pludselig så har du bare brugt 10 år på at... Al den udenomstid, det er al den tid, det hele værd, hvor man så står der. Ja, det kan den sagtens blive. Og med det her, synes jeg i hvert fald, det gør. Jeg har spillet andre ting, hvor det måske ikke var lige så meget. Men, der var lige det der job. Men ja, altså, det synes jeg da som regel. Det er det da helt sikkert. Ellers så gjorde man det jo ikke. Altså blev man sgu ikke ved. Så stoppede man jo nok. Det tager jo alt den tid, og der er planlægning. Når vi skal herhen, have matche vores kalender, hvordan kommer vi ind? Nu så jeg, at jeg kom rundt med jeres grej hertil, ikke? Og det er jo også bare, det skal slæbes rundt på. Ja, og det, jeg tror også, altså hvis jeg kunne måske godt, man kunne have givet et råd til os som unge mennesker, ikke at sige, altså, der kommer virkelig til at være meget bøvl, altså i forhold til alt det kedelige arbejde, sådan hvis du deler det op kontra alt det sjove, ikke? Og der tror jeg er blevet overrasket over det der med, hvor mange gange jeg har været nede og tænkt, der er sgu også så mange andre ting, jeg gerne vil lave, og man tænker, kan det være, at jeg måske bare lige skal droppe det lidt lige nu, og måske lade være med at spille musik for en stund, ikke? Og så lige pludselig så hopper Gulli ind ad døren, eller så spiller man det der job, ikke? Og så bliver man mindet om, at det var sgu da derfor. Det er derfor, man spiller musik, ikke? Altså, at man kan blive ved med at få den der, det er jo derfor, jeg gør det. Ja. Det er sjovt, du siger det her med, og hvis der var et råd, du ville give dig selv, det kører meget fint over i det sidste spørgsmål, jeg gerne vil stille jer. Nu har du svaret lidt på det. Men hvis I med den erfaring, I har nu, rejser tilbage til den gang, hvor I begyndte, og I skulle give jer selv et råd, hvor ministeren kunne gøre det hele meget nemmere, hvad vil det så være? Så jeg ved ikke, om det vil Men det var fordi, det handlede lidt også om det, hvad man var mest overrasket over. Så de hænger lidt sammen. Men jeg er for eksempel blevet meget overrasket over, at alle mennesker i musikbranchen ikke er nogle røvhuller. Og det synes jeg bare, man bliver fodret med fra alle vinkler. At alle er bare onde, og det er en hård branche. Så jeg gik ind i det med sådan en virkelig sådan en afvisende attitude, måske. Og bliver ved med bare at finde ud af, at folk er enormt søde og enormt hjælpsomme og enormt interesserede i musik. Og selvfølgelig er der nogen indimellem, der er der for pengenes skyld, men dem har jeg bare ikke mødt ret mange af. Så hvis jeg skulle give et råd til mig selv, så var det at have mere tillid til, at de fleste folk i musikbranchen er der, fordi de godt kan lide musik, og man skal ikke tro, at alle folk er ude på røvrende. Det er måske ikke lige det råd, jeg vil give mig selv. Det ved jeg ikke, om jeg vil få så meget ud af, men det kommer jeg bare lige til at tænke over. Jo. Hvis man kommer ind med den der, og det får vi jo alle sammen, altså selv mig, som ikke er musik, man har jo hørt om alle skræmmehistorien om, bare en hård branche. Så hvis man går ind til det lukke, kan du sige nej til de muligheder, der kunne have været der. Jamen, jeg tror også på, at røvhuller tiltrækker røvhuller. Måske røvhuller tiltrækker røvhuller. Hvis du selv er en idiot, så er du også en magnet for andre idioter. Hvis du opfører dig ordentligt, så vil andre mennesker, der opfører sig ordentligt, også være... Altså, den energi, man putter ind i det, er ofte den, man får igen. Jeg tror virkelig, hvis jeg skulle give mig selv et råd, så skulle det være at lære, hvordan man går ind i branchen, til man er afklaret med, hvad man egentlig gerne selv vil. For lige så snart du går ind i branchen, så er der mega mange mennesker, der har en holdning til, hvad du skal gøre på alle fronter. Ikke kun, hvordan du skal se ud og hvordan du skal lyde, men alle beslutninger. Og hvis du ikke selv har lært, hvad du selv er,
så er det sindssygt forstyrrende, og så begynder man at prøve at gøre 10.000 forskellige ting på én gang, og så mister man sig selv. Og jeg tror bare, at alle, der virkelig bare gør det, de skal gøre, de skal sgu nok komme derhen, hvor de skal, ikke? Man skal bare gøre sig sit eget, ikke? Altså, værn om det, du er god til. Værn om det, du er god til, lille barn. Tak. Jeg tror, hvis jeg skulle give et råd til mig selv, så som yngre, så tror jeg, at det vil være noget med, at sådan, når man spiller meget musik, så får man jo også en hel masse undervisning i det. Det er der i hvert fald mange, der gør. Og man skal tage imod den undervisning, men man skal virkelig huske på, at man skal sådan dyrke sig selv, og det, man selv synes er fedt. Og ikke sådan blive fanget ind i, hvad ens lærere synes er fedt, og sådan, så skal man også synes, det er fedt, eller sådan noget. Fordi altså, de blev uddannede musikere for 30 år siden, ikke også? Altså, hvad fanden ved de om noget som helst i virkeligheden? Altså sådan, det er sgu os, som former musikken nu, altså, og vi ved bedre end dem, så man skal ligesom tage det med, man kan få sig fra den undervisning, man nu engang får. Man skal ligesom sørge for at dyrke det, man selv har lyst til at dyrke, og høre det musik, man har lyst til at høre, og der er ikke noget, der hedder dårlig smag. Man skal bare høre det, man har lyst til at høre, og sådan ikke skamme sig over det, altså. Ja, det tror jeg sgu. Men jeg tror måske, selvom jeg lige sagde al den ventetid og alt det, der er udenom, så tror jeg, husk at nyde det også. Fordi det er fandme det fede. Det fede er at køre hjem 2:00 om natten i en brændert sammen med dine bedste venner i en bil. Og alt det rundt omkring, som også hører med. Fordi det er fedt. Det kan være hårdt, men det er mega fedt. Og så øv dig på at skrive din autograf, fordi på et eller andet tidspunkt bliver du bedt om at skrive den på en væg derovre. Ja. Det er nok det. Og med den lille intro fra Cube Wolves over i studiet, så mange tak, fordi I ville være med. Fedt, at I kunne